Jeg vil gerne fortælle, hvordan jeg maler et billede. Ofte starter jeg med et gammelt billede. Så lægger jeg nogle streger på, prøver at strukturere det. Så lægger jeg nogle lag på. Ofte flere lag på. Så binder jeg billedet og kan finde på at sætte en orkidé på. Det virker ikke rigtigt. Sætter det væk. Prøver med nogle former. Men så pludselig finder jeg en idé. Den tydeliggør jeg. Jeg vender billedet. Fremhæver den gode idé. Sætter noget kant på billedet. Og afstemmer ideen. Nu kommer så det afgørende. Er det et spændende billede? I form og i farve. Har det kant? Og vil det fremstå dekorativt i en stue? Dette billede opfylder mine kriterier. Jeg håber, at jeg hermed har tydeligt gjort min maleproces. Tak for din interesse.